Så har vi fået samlet cyklerne. Ja. Ved, der bor vi. Der bor andre hjemme. Ja. Og vi skal lige finde ud af, hvad vi skal bruge de næste par dage på. Det er jo svært at vælge, når man kigger rundt. Der er jo pisse mange fede ting. Så hvis man fortsætter den vej. Det er meget, meget, meget smukt. Så. Og indlandsisen, den ligger der. Oppe ved Lars. Det er fedt.